Fra den 22. i 6. til den 22. i 1. og 2013 blev Lars Løkke fløjet 13 ture på 1. klasse, her iblandt til Rio, Seoul, Doha, Jakarta og Abu Dhabi. I alt er det blevet til 770.000 kroner på fly. Den 21. august og 2012 drak Lars Løkke en flaske Chateau Sotard årgang og 2002 til små 1.500 kroner. Og under et møde i juni år 2012 bestilte Lars Løkke 3 gange room service, 2 gange fra minibaren, og en enkelt gang nød han sin drink i poolbaren. Og så er der bilag fra Lottes Hotel i Seoul. Her blev det til minibar og skjorterens for i alt 1.186 kroner. I juni år 2013 nød Lars Løkke en flaske Perrier-vand og en flaske Diamond Label rødvin til i alt 550 kroner. Hertil kommer regningen fra minibaren til 545 kroner. Til sidst er der brugt 27.000 kroner på datterens flybillet, samt 4 overnatninger i Rio til 30.000 kroner, desværre i gråvejr.